Godmorgen alle sammen derude, og rigtig glædelig anden juledag. Vi er taget i skoven, det er friskt, skal jeg lige hilse at sige. Det er frisk på kinderne, ikke? Jeg har taget et par hunde med, eller tre eller syv rent faktisk. Der er også nogle der, og nogle der, og der. Jeg skal lige sige, at jeg har fået et spørgsmål her forleden dag, eller som jeg egentlig faktisk tit har fået, det er det der med, jamen her, Mike, er dine hunde altid ordentlige? Er dine hunde altid opdragende? Er dine hunde altid, du ved, disciplineret, og leger de ikke, og får de ikke fri, og får de ikke lov at lege med andre hunde? Det var mange spørgsmål, men det er tit det, jeg får at vide. Nu vender jeg lige kameraet om, fordi så kan I sgu se nogle af hundene i stedet for. Ja og nej, lad os tage spørgsmålet lige så stille og roligt derhenad. Det var, leger dine hunde med andre hunde? Nej, mine hunde leger ikke med andre hunde. Mine hunde er rigeligt i de hunde, de bor sammen med. Så de leger ikke med sammen med andre hunde. Havde jeg en hund alene, så ja, så ville den lege med sammen med andre hunde. Måske 3-4-5 stykker, altså 3-4-5 legekammerater, som den så havde. Det handler jo ikke om at have mange venner, hvad? Det handler om at have de rigtige venner, kan man sige, ikke? Og så kan I sige lige her, hvad laver hundene nu? Leger de ikke sammen? Nej, vores hunde leger ikke sammen. Gør de det nogle gange? Ja, det gør de. Løber hende der, Vilma der, løber hun efter? Det er så i øvrigt hendes mor der, ikke? Løber hun så efter de andre og prøver at lege? Ja, med onkel Ishi derovre, kan du godt se, forsøger så. Men de hopper ikke rigtig på den mere, fordi de kommer op i en alder, de andre. Hvor de siger, det gider vi sgu ikke. Så det er det, og nu kan jeg se, at der kommer Magnifik lige tilbage. Der er tre drenge her, og fire piger. Kommer Magnifik lige tilbage, han har været ude og gør stort, det ved jeg. Jeg kender ham jo. Og så kommer han tilbage her, som er sådan. Så spiser de græs og hygger sig med det, kan man sige. Ikke? Men vi går jo en tur. Nu står jeg jo bare helt stille, det er åndssvagt. Jeg kan lige så godt gå en tur. Nu er vi hernede. Den med frost på bladene, ikke? Men sådan er det. Det er hyggeligt. Det er frist. Men det der med, at er hunden altid ordentlig? Nej, vores hunde skal også bare hunden. Vores hunde er jo ikke sådan nogle små soldater. Du kan jo opdrage, træne, lave din hunde til hvad du vil, kan man sige. Sportsgren og alle mulige andre ting. Vi har jo vores hunde, fordi det er også vores kolleger. Altså, de bruges jo i træning af andre hunde, ikke? Men de er stadigvæk også bare en hund, jo. Og det er det, man lige skal huske. Og her ser I bare, hvad det er. Der er de her bare. Altså, så det var bare det, jeg ville sige til jer. Det er, at vores hunde skulle hverken bedre eller værre end jeres hunde. Men de er bare hunden, ikke? Og vi har hunde på forskellige vis. Vi har dem, som vi har dem. Andre har dem, som de har dem. Og det er jo rigtigt for os alle sammen, hvordan vi så har de her hunde, ikke? Så det var bare lige for at svare på nogle af de spørgsmål der, som vi nogle gange får, ikke? Det er, ja, leger de ikke? Løber dine hunde aldrig rundt? Er de altid går de altid plads ved siden af dig? Det lover dig, det gør de ikke. De laver også det her. Det laver de sådan set hver dag, det her. Men det her har jo også at gøre noget med, at når de får alt det her frihed, som de også får, så gider de også arbejde. Altså, de har lyst til at arbejde, lave nogle ting. Men de har også lyst til det her. Og nu igen, fordi jeg står stille. Jeg sagde lige før, at jeg går en tur, ikke? Men når jeg så står stille, kan jeg godt se, at de samles. Altså, hundene samles her jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 5. 6 med hende der, og 7 med ham derovre, ikke? De samles der, hvor man er. Og går man den anden vej, så går de bare den anden vej. Så går man i ved. Det gør jeres hunde sikkert også, ikke? Men det er bare en lille julehilsen. Så kan jeg tror faktisk, at det er lidt irriterende, ikke? Jeg tror lige, at jeg har i hele skoven på 5 hektar, så skal jeg selvfølgelig lige træde en hundlort, det er klart. Dygtig. Nå, sådan er det. Men jeg vil bare sige, glædelig jul til os alle sammen, eller til jer alle sammen. Det er jo rigtig godt. Det er sgu fedt. Og det er fedt at tage med i skoven og bare vise jer. Jeg går helt alene, der er bare mig og mine hunde. Og så går vi her og hygger, ikke? Og det gør vi faktisk hver dag, det her. Det er hver morgen og hver eftermiddag får de sådan en tur her. Som minimum. De kender den her skov jo. Ud og ind. Kan I sige, nu kommer vi hen til vejen, ikke? Og bækken dernede kommer lige ned og tager en tår vand, ikke? Den der tager der altid sidder op i lommen på mig, ikke?
om onkel Manse der, ikke? Hvordan det er. Så det er dejligt. De kender det jo. De kender jo hele området her. Det er deres legeplads, kan man sige det her, ikke? Så det er sgu fedt. Jeg elsker simpelthen det her. Jeg elsker det simpelthen. Og for alle penge i verden vil jeg ikke bytte for det her. Det er genialt. Det er så genialt. Se mine tre drenge deroppe. Sådan der. Jeg kan høre en fasan. Det kunne Honey også. Men det så siger, okay, det ved jeg også at gå ud på det der. Men den er skrevet, ikke? Det kan jeg godt forstå. Det ville jeg også gøre, hvis jeg var fasan. Men I kan se, der kommer ikke den store jagt ud af det. Alle kommer tilbage. Bum, bum, bum. Nå, der er ikke noget. Så der er ikke nogen, der bliver, du ved, jagtsyg oven i hovedet og siger, nå, så giver vi den gas ud. Nej, fordi vi har ikke trænet dem til jagt. Og sagt, jamen det kan ikke betale sig, så lad være med det der. Det gør de så også. Og så lad være. Og Isi står og kigger og siger, okay, skal vi ikke snart afsted op på marken, eller eller på enden? Jo, det kan vi godt, men der er nogle gange, jeg elsker bare også at være hernede, fordi der er forhindringer deroppe. I kan se, det går op ad bakke og ned ad bakke, og det giver bare en almindelig, altså helt almindelig god, hvad hedder sådan noget, mutations, eller hvad hedder sådan noget, at når de går og arbejder med, der, med kroppen og musklerne op og ned ad bakker, og egentlig bare er der, ikke? Det er godt for kroppen. Så nu står de deroppe. To styks. Nu står de der længe, så hopper han selvfølgelig ned. Det er klart. Men har vi bækken her, der kører hele vejen igennem skoven. Og så er der også begyndt at blive lavet en lille bitte sø herhenne. Der var en stor sø før, ikke? Altså det, som I så før. Nu skal I passe på, Bambi. The water is stiff. Og se, om der er nogen af dem, der hopper på den og ryger igennem, ikke? Her er det så frossen på søen, ikke? Og den er heller ikke så dyb. Det er kun en lille en, men den ryger faktisk hele vejen derovre, når det bliver rigtig vinter. Så, yes. Kan I have en god jul derude, og vi snakkes ved. Hej.